Der er 3, der er logget på. Okay. God morgen og velkommen til dette Senior Plus webinar. Jeg hedder Kim Hvid, og jeg er seniorrådgiver ved Pensionsselskabet. Ved siden af mig der sidder Louise, som kommer til at styre chatten i dag. Og vi håber på, at det her det bliver med inspiration og viden omkring det område, som hele seniordelen den er sammensat af. Så vi håber på, at I får fokus på nogle opmærksomhedspunkter, som kommer til at gælde for jer selv. Husk nu, vi alle sammen vi er som snifnuf. Vi er overhovedet ikke ens, når det gælder økonomi, pension og familieforhold. Så derfor er chatten kun til generelle spørgsmål. Individuelle spørgsmål, dem er I meget velkommen til at sende til mig på hvid@pensionsselskabet.dk. Lad os komme i gang. Der skal ikke herske nogen tvivl om, at vi har en af verdens absolut bedste pensionssystemer. Det er jo sammensat af forskellige ting. Vi har allerede i 1956, der bliver folkepension indført. Og så har vi ATP, der bliver indført i 64. Tjenestemandspensionerne er faktisk allerede eksisteret fra helt tilbage fra 1919. Vi har firmapensionerne, så kom de første, og det er firmapensioner, som typisk har været i forhold til nogle tilsagnsordninger osv. Nogle af dem har været præget af, at det har været internationale virksomheder, som har haft dem. Så har vi haft arbejdsmarkedspensionen, som selvfølgelig er opbygget igennem mange år fra 93 af, hvor det var ganske små bidrag til i dag rent faktisk på arbejdsmarkedet at have en pensionsstørrelse, som faktisk er meget underbyggende i forhold til folkepensionen. Og derudover har vi haft alle de private pensioner, som folk har tegnet i pengeinstitutter og deres forsikringsselskaber. I dag der kommer vi til at tale lidt om, hvorfor vi allerede nu skal begynde at koncentrere os om at kigge på det her område. Vi skal kigge på det, der hedder overblik og optimering. Vi skal kigge på det, der hedder investering i forbindelse med indbetalinger. Hvorhenne og på hvilke ordninger skal man indbetale det her? Vi kommer til at tale om noget arv. Kommer til at tale om den mentale forberedelse, som også er væsentlig i forhold til det, og ikke at skulle arbejde alle de timer, som vi arbejder hver eneste år. Og så en hel masse omkring nogle overvejelser, man skal gøre sig i den forbindelse, også i forhold til, når man kigger sådan helt holistisk på ens liv og ens økonomi. Og så er det hele den rådgivning, som vi kommer til at kunne koble på, som kan hjælpe til at få enderne til at nå sammen i forhold til at drive den økonomi, man gerne vil, når man også bliver pensionist. Hvorfor er planlægning så vigtig? Det er der flere årsager til. Alt for mange de får simpelthen ikke planlagt den overgang, der er. Og det gælder både økonomi, men også det mentale og hele praktikken omkring at lave de ting, som skal gøres i den forbindelse. Altså for eksempel at øge sine indbetalinger, begynde at indbetale på de rigtige ordninger i forhold til der, hvor der mangler penge. Og så er det ofte ikke afstemt, hvis det er et par. Hvad er målet med vores pensionisttilværelse? Hvad er det, vi skal fylde i den? Det er en svær dialog altid det her, hvorfor der er rigtig mange, der undlader at tage hul på det og skubber dialogen til, at det måske er for sent, at man kan gøre noget. Måske er der også en vis frygt for, at man måske ikke har sparet nok op. Det er i hvert fald det, jeg møder nogle gange, når jeg har rådgivningsmøder. Og så er det helt basale, at det er en lavinteresseområde, og det kommer tit af, at det er meget komplekst. Men lad os prøve at kigge på det. Nogle af de ting, som gør det rigtig svært, det er, at vi har eksempler på, hvordan det ledes, at vi er omgivet af en masse lovgivning, som har ændret sig gennem årene. Der er kommet det ekstra pensionsfradrag. Der er kommet skattereformer. Nu her som det næste, der får vi jo også i 2026, der får vi jo en mellemskat igen og en top-top-skat. Og det er også noget, der rykker med, hvordan og ledes man har planlagt det. Hvis man har mange midler, der skal udbetales på det tidspunkt der, så er det jo et spørgsmål om ikke måske at få dem ud over 10 år, hvis der er rigtig mange penge, så det er måske over en længere periode. Så har vi seniorpræmien. Der er flere og flere, der arbejder lidt længere end det, de i virkeligheden skulle, og har lyst til at fortsætte med at arbejde.
Så har vi de ting, som man egentlig kan søge efter, hvis man kan sige det sådan. Og det er sådan noget som tidlig pension, Arne-pension, hvor man optjener i forhold til, hvor mange år man har været på arbejdsmarkedet. Så er der efterlønsordninger, som stadigvæk fylder en del. Seniorpensionen, som går ind og er helbredsbestemt i forhold til at få den. Så har vi lønindkomster. De giver ikke modregning i folkepension længere. Det var også noget, der gav modregning tidligere. Egen arbejdsindkomst i forbindelse med eget firma for eksempel giver heller ikke modregning i folkepensionen. Så har vi en del omkring de her begunstigelsesregler og arvelov. Så er der udbetalingstidspunkter, altså i forhold til de rettigheder, man har på de enkelte ordninger. Der er nogen, der har 60-årsret, der er nogen, der måske først har 5-årsret og 3-årsret, og alle de ting, dem kombinerer vi jo i forhold til at sige, hvornår kan vi få fingre i de her penge, og hvornår skal de så ud. Sundhedsstyrelsen de udtaler, og det kan jeg bare læse op for jer, en god overgang fra arbejdsmarkedet til seniorlivet har stor betydning for den enkelte borgers trivsel. Et godt forberedt overgang kan være med til at forebygge ensomhed, funktionsnedsættelse, sygdom og forringe livskvalitet i seniorlivet. Og det er ganske i tråd med det, som vi ser i forhold til de kunder, som vi har, at det er, at når man først har taget stilling til de enkelte ting, og allerede har planlagt lidt omkring, hvornår det er, man går på pension, om der er penge nok, om man skal lave nogle ændringer, inden det er. Det giver en ro i maven i forhold til at tage hul på næste kapitel af ens liv. Den gode overgang til seniortilværelsen kræver jo en balance, og det er en balanceakt i forhold til økonomisk planlægning, de rammer, der findes, den mentale planlægning af, og måske forberede en overgang, markere den eksempelvis. Og så er der den praktiske planlægning i alle de ting, som vi skal gøre helt praktisk i forhold til, hvornår skal pengene udbetales, hvor lang tid skal de dække, er der nogle frie midler, der måske også skal bringes i spil. Alle de ting her, det skal der være en balance i, så at enderne når sammen. Når vi taler overblik og optimering, så sammensætter vi hele det her økonomiske hjul, som I kan se her, hvor vi har de offentlige ydelser som en del af det. Vi har mulighed for eventuelt at lave noget nedsparing i en ejendom, altså noget belåning i den, så man faktisk har mulighed for at spise lidt mursten som en del af ens pension. Så er der forbrug af frie midler, hvis man har opsparet dem. Og det ser jeg ofte, at der er nogen, der er begyndt at have nogle frie midler også. Aktiesparekontoen er tit taget i anvendelse. Og så har vi hele den pensionsopsparingsdel, som der ligger her. Der er et enormt samspil af offentlige ydelser, som kan være svært at overskue. I det værktøj, som jeg anvender i forhold til at rådgive jer, der regner den på, hvilken påvirkning de forskellige ting har på hinanden i forhold til de pensioner, man har, i forhold til et formueforhold, de afkast, man har, de skattesystemer, der ligger omkring, så man derigennem får et overblik, hvor der er regnet i nettokroner, det som de fleste af os kan forholde os til. Her er der bare et hurtigt overblik over med nogle af alle de ydelser, som der findes i forhold til offentlige ydelser. Folkepensionssystemet, som de fleste vil betegne det, men hvor det er bare et helt generelt pensionssystem her. Og der har I alle beløbene her, og de er bare til inspiration. I har selvfølgelig mulighed for at få de her plancher senere, der kan I ligesom se tallene også. Når vi taler optimering, og vi taler optimering i forhold til at planlægge pensionisttilværelsen på en ordentlig måde, så taler vi om, hvad er det for nogle midler, vi har. Hvis I kigger efter med de meget, meget små bogstaver, der står helt nederst her, så er der markeret nogle steder i forhold til den her, at der er frie midler, det er det grå områder her, der er nogle offentlige ydelser, der ligger i bunden, som det grønne område her. Så er der ens egne tegnede pensioner, det kan være arbejdsmarkedspensioner, men det kan også være nogle private pensioner, man har her. Det er hele det blå område her. Det sorte område her, det er lønnen. Og så er der det overført til frie midler, fordi hvis man får et engangsbeløb, eksempelvis for en kapitalpension eller aldersopsparing, så bliver den jo udbetalt, men det er jo ikke sikkert, at det er lige der, man skal bruge pengene. Fordi at det, som vi regner med, når vi taler det, om optimeringer og så videre, så skal vi jo regne på, hvor mange penge skal du bruge på din budgetkonto hver eneste måned. Og det er væsentligt i forhold til, at man har penge nok til hele forløbet.
Her der kunne man jo sagtens have gjort det, hvis man har kigget over på det venstre billede her, der kunne man jo sagtens have brugt pengene med det samme, hvis jeg må sige det sådan, i stedet for at sprede dem ud over alle de år, hvor man har behovet. I det højre billede her, der har vi så optimeringssituationen taget med ind, og her var der faktisk optimeringsgevinster på 385.000, altså en ret stor gevinst ved at tage fat i pengene på de rigtige tidspunkter. Og det er modregningsregler, og det er beskatninger, som giver de her udbytter af, at man optimerer tingene. Og stadigvæk sikrer, at man har det samme beløb til rådighed måned for måned. Man skal bare huske at have nogle penge, når man står til senere. Når vi taler investering af pensionsopsparing, så skal man også være opmærksom på, at når man nærmer sig pensioneringstidspunktet, så kan det godt være, at man skal skrue en lille smule ned for risikoen, alt efter hvornår man skal bruge pengene. Man skal være meget bevidst omkring, hvad er formålet, og hvilket tidspunkt skal de bruges, altså tidshorisonten. Hvilken risikovillighed har man i virkeligheden selv? Har man også risikoevne, altså evne til, at der er nogle af pengene, der går tabt, fordi at det går jo op og ned på sådan noget som aktiemarkedet. Men på den lange horisont, så kan det jo typisk betale sig, at man er mere risikovillig på den front. Men hvis man ikke har muligheden for, at man kan tåle, at tingene går lidt op og ned, så må man jo sætte sig uden for det, og så tage en mere sikker investering. Vi har sådan nogle risikotal. Skalaen går fra 1 til 6 i forhold til det, I ser inde i AP Pension for eksempel. Så kan I se inde, at de fonde, som man tilbyder og man investerer i, der står risikotallet. Og også de udløbsfonde, der er, de er også påhæftet et risikotal. Jo højere tallet er, jo højere risiko løber du med dine pensionsmidler. Og så er der også de her helt generelle præferencer, man selv har i forhold til at sige, hvor er det, jeg vil investere henne? Hvor er det, jeg tror, at der måske er nogle gode afkaster henne? Vores helt generelle anbefalinger er, at man skal sprede sin risiko. Og når vi kigger på den måde, som man kan bruge sine penge på, og den risikovillighed, man kan lægge ind i det, så er det ikke en isoleret fokus, men det afstemmes over hele formuen. For det kan godt være, at man har nogle frie midler, der også er investeret. Så kan det godt være, at man løber en større risiko på et af stederne. Det kan være pensionsordningen i forhold til de frie midler, eksempelvis. Det kan også være modsat. Aktivsammensætningen på livscyklusprodukterne, som vi kender som de mest generelle produkter, som der bliver tilbudt ude i markedet. Jeg skulle lige have lidt vand her. Der kan I se i forhold til sådan meget fortegnet, fordi at aktivsammensætningen den er meget mere kompliceret end bare obligationer og aktier. Men de fleste kan forstå, at obligationer de er forholdsvis ikke særlig risikofyldte i forhold til aktierne i hvert fald. Og det kan man så se på den her kurve, hvor man siger, jo tættere du kommer på pensioneringstidspunktet, jo flere obligationer har du i virkeligheden. Det vil sige, at du løber mindre og mindre risiko. Når vi taler investeringshorisonter, så kan det ændre sig i forhold til den optimering, vi prøver at lave. Og det vil også influere på den måde, man kan investere på. Eksempelvis, hvis det var, at man før optimeringen egentlig står til, at man skal have udbetalt sin aldersopsparing, når man bliver 65 eksempelvis, og så kan man have en ratepension over 10 år. Sådan kan det være, at produkterne er født. Men efter vi har haft en snak om optimering, hvor at vi så måske allerede fra 65 af kunne lægge noget fri formue ind og bruge den først, og måske have en ratepension, der skal bruges over 19 år, og aldersopsparing skal eksempelvis først bruges, når man bliver 80, så vil det være en situation, hvor man kan begynde at løbe en højere risiko på investeringen, og derigennem også nå en optimeringsgevinst, som egentlig ikke er beskrevet i det, som vi sætter op. Så er der tilpasning af indbetalinger. Altså, man skal vide, at aldersopsparing det er uden modregning. Og det vil sige, at hvis man har opsparet noget på aldersopsparing, så er der ingen modregning, der finder sted i forhold til de offentlige ydelser. På samme måde som det gør i forhold til udbetalinger fra ratepensioner og livrenter. Og derigennem kan der godt være et mål i at bruge den høje indbetaling i de sidste år, inden man skal gå på pension.
Så er der noget omkring størrelsen af indbetalinger. Er der stadigvæk mulighed for at bruge yderligere penge? Har man en høj indtægt, kan man måske flytte noget indtægt fra topskattemiljøet og ned til bundskattemiljøet på det tidspunkt, hvor man skal bruge penge, vil give en ekstra gevinst. Så der er alle skattefradragene og beskatningerne ved udbetaling og de modregningsregler, det tager vi også med ind i rådgivningen, når vi sidder og kigger på lige nøjagtigt jeres situation. Så har vi alle de små livrenter under 12.800 i årlig udbetaling. Den kan man faktisk få konverteret til et engangsbeløb med kun 40% i afgift. Det kigger vi også på i forbindelse med rådgivningen. Jeg kommer tit til at tale med folk omkring arv og begunstigelse, særligt hvis der er mange frie midler at gøre af. Vi har lidt forskel på den måde, som vi behandler frie midler og pensionsmidler på. De frie midler bliver fordelt efter arveloven, og der er selvfølgelig alle de muligheder, der er for at lave omfordeling, hvis man kan sige det sådan, for når man disponerer selv for 87,5% af ens arv i forhold til det er kun 12,5%, som egentlig er tvangsarv i forhold til at lave en fordeling. Det kan jeg lige vise jer bagefter. Så har vi pensionsmidlerne, det er pensionsbeskatningsloven, og det er via de begunstigelser, der er mulighed for. Når vi taler tvangsarv, som man altid gør, som udgangspunkt, så har vi det sådan, at hvis man sidder i udskiftet bo, så tager man selvfølgelig med boet, og det kan man altid gøre i forhold til, hvis man kun har børn sammen. Og der har man mulighed for at fordele det, og du har stadigvæk den her 7/8 del, som man kan forhøje til ægtefællen. Og den kan begrænses til en 8. del, kan den også begrænses til. Så, og man har også ret til at udtage op til 900.000, og man kan også begrænse den enkelte barns andel til 1,5 millioner. Det kræver dog, at man har mange midler at gøre med. Men hovedreglen den er fuldstændig som de fleste. De ved, at det er ægtefællearv en halvdel, og børnene en halv, hvis man ikke gør noget. Og derfor går vi gerne ind og kigger på, hvad er det mest hensigtsmæssige at gøre, og hvad er målet egentlig med den formue, man har bygget op. Er det målet med formuen, at man skal spare den op til sine børn, eller er det noget, man har sparet op til sig selv? Og det tager vi til en drøftelse omkring. Så er der den måde, som man regner boafgifterne på, og ved udbetalinger. Der er ikke noget, der hedder bundfradrag i forbindelse med livsforsikring og pensioner. Og her, der er bare et eksempel på at sige, at hvad skal man betale, og det er børnene og stedbørnene, der skal betale 15%, og ægtefællen skal ikke betale noget. Man skal vide, de her, som jeg nævnte tidligere, at de her begunstigelser på forsikringer og pensioner, at de går udenom dødsboet. Så man skal ikke begå den fejl, at man tænker, at de pensionsmidler, der bliver udbetalt, at de ikke går ind i boet, og der skal betales afgift af dem inde i boet. De kører uden og betales direkte til en begunstiget. Det er også sådan, at afdødes kreditorer kan ikke få andel i udbetalingen. Den er simpelthen kreditorbeskyttet. Så det er også et godt sted, at man har penge stående. Nærmeste pårørende er standardbegunstigelsen, og hvis man skal have særlige begunstigelser, så kan de noteres. Og begunstigelsen kan også noteres som særeje, hvilket kan sikre, at man, hvis man har nogle store udbetalinger, som kommer ud, at man har mulighed for ligesom at få noteret som særeje. Det vil sige, at der ikke er nogen fremtidige ægtefælle, samlever eller andet, der kunne få fingre i pengene. Og det gælder også i forhold til begunstigelser, der går til ens børn. Vi har haft nogle forskellige måder at gøre op i forhold til begunstigelser. Nærmeste pårørende begrebet ændrede sig efter 1.1.2008, således at samlevere også blev sidestillet med. Og det krævede en af 3 ting. Man skal have fælles bopæl, man skal have et ægteskabslignende samliv de sidste 2 år, ellers så skal man vente eller have fået fælles børn. Så vil det også være nok til, at man bliver betragtet ligestillet med en ægtefælle. Og ellers er det bare, at det er livsarvinger, og man har mulighed for at lave sin begunstigelse, som man har i lige linje ned efter.
Når vi taler den mentale forberedelse, så synes vi faktisk, at Sundhedsstyrelsen har lavet et 10 gode råd, vil jeg sige faktisk, således at man begynder at træffe nogle aktive valg i forhold til at sige, hvordan vil jeg gerne leve mit liv? Er der nogle ting, jeg kan være aktiv med? Man skal jo huske, at man får rigtig mange timer til rådighed, som man tidligere har brugt på sin arbejdsplads og til sin arbejdsgiver. Så det er noget med, at hvis man kun har sociale relationer i forhold til sine kollegaer, så begynder at bygge noget op i forhold til andre venner på gaden, i sportsforeninger. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt. Det finder man selv ud af, hvad det er. Så nogle af de ting der, det er nogle af de ting, der gør, at man får en indholdsrig seniortilværelse, og det er enormt vigtigt at finde nogle hverdagsrytmer, som gør, at man har nogle ting, man går til på faste ugedage osv. Og så er det hele taget bare for ens egen sundheds skyld at være aktiv. Det er måske også en meget god idé lige at markere overgangen, så man rent faktisk selv føler, at man træffer en beslutning omkring, det er nu, jeg vil gå, og det er her, jeg markerer det, og så er der et nyt liv, der venter mig derefter. De overvejelser, som vi nogle gange taler om, man spørger ind til, og det er meget, meget forskelligt. Men for afstemt forventningerne i forhold til, i hvert fald hvis man er et ægtepar eller samlevende, så prøv at få afstemt de forventninger, der er til, hvornår det skal ske, og hvornår det skal være for hver især, for det behøver ikke at være på samme tidspunkt. Og hvis det er et deltid, så man ønsker faktisk at måske at trappe ned. Jeg er et fint eksempel på det, hvor jeg har en 4-dages-uge i dag. Så det, hvis det er realistisk på dit nuværende job og sådan noget, så få spurgt ind til det allerede nu på nuværende tidspunkt, hvis det er det, man ønsker. Og hvis man går ned på deltid, har man så tilstrækkelige midler til at gøre det. Det er også vigtigt at lige få drøftet. Og så det her med indholdet i pensionisttilværelsen, tror jeg, vi har kogt nok suppe på, men husk, det er altså 2.000 ekstra timer, man har at gøre godt med. Krav til rådighedsbeløb, og det taler vi om, at vi skal prøve at finde ud af, hvordan ser jeres budgetkonto ud? Hvor meget skal I bruge netto for egentlig at svare regningen til de udgifter, I har? Altså det er jo ikke sikkert, at jeres pensionistbudget kommer til at være nøjagtigt det samme, som I har haft, mens man begge måske har været i arbejde, eller man selv bare har været i arbejde. Og så det der med, at man begynder at træne i de der nye interesser, som skal fylde ud i pensionisttilværelsen. Nogle andre overvejelser, man gør, så det er i forhold til sådan noget som boligen. Er den passende i størrelse, beliggenhed? Er der mulighed for at belåne den mere? Er der ikke mulighed for at belåne den? Så er det måske noget med, at man skal begynde at planlægge, at man på et tidspunkt bliver nødt til at sælge den her bolig, og måske bo til leje senere hen. Har man gjort op med sig selv, om man overhovedet kan flytte væk fra børnene? De kunne eksempelvis bo i København, som der er mange unge mennesker, der gør. Og hvis man flytter for langt dervæk, og sådan noget, får man så det samkvem, som man gerne vil. Og sådan noget. Det er også nogle ting, man kan begynde at tale lidt om. Så forberede generationsskifte. Det kan være ejendom, det kan være likvider og andet, som måske skal gå i arv. Og få det her økonomiske overblik, og så afstemme, hvor mange penge I vil bruge. Få startet dialogen med arbejdsgiveren, og så være hele tiden klar over, at I løber ikke væk fra noget, men I løber hen til noget. Det er en ny tilværelse, og den åbner nogle nye muligheder. Så er der vores rådgivning. Altså, vi synes allerede, at man i starten af 50'erne godt kan begynde at tænke over og tilpasse sine pensionsordninger, hvis man har mulighed for det. Der er mange, der har en god løn i den periode, har måske frigjort sig for nogle af forpligtelserne over for børnene, og måske har nogle ekstra midler at gå godt med. Så få lagt en konkret plan, der gør, at I når i mål med at have den økonomi, som I gerne vil have, når I engang skal på pension. Når så den første skal på pension, så opdaterer man planen, igangsætter udbetalingen i henhold til den optimeringsplan, som vi forhåbentlig har lavet sammen i forhold til det system, som vi laver. Og når den anden skal på pension, så genbesøger man planen. Er der nogle ting, der har ændret sig? Er der nogle ting, vi skal gøre? Og så igangsætter man den øvrige del af planen. Når noget sker, og noget sker jo
Tingene er jo ikke statiske. Så kom tilbage. Lige pludselig så har man købt et andet hus. Man måske anskaffer sig et sommerhus og flyttet i lejlighed. Der kan være sket en masse ting, som har gjort en stor ændring i forhold til hele den økonomi, som man har. Så må man altså heller og genbesøge sin rapport igen og få rettet den til. Vi kommer til i vores Senior Plus system, som vi rådgiver efter, og lave nogle forventningsafstemninger med jer. Vi giver jer et overblik. Vi optimerer på den økonomi, som der er. Og det er jo bare et spørgsmål om at få tastet alting ind. Alt, hvad I har af fri formue, pensionsopsparinger, huse, biler, hvad det måtte være. Vi er opmærksom på budgetterne. Dem er vi også opmærksom på i forhold til vores rådgivning med jer. Hvad er det for nogle nettobeløb, der skal være til rådighed? Tilpasse investeringer. Få kigget på de her arveforhold. Måske allerede på det her tidspunkt, og jeg har stort set ikke nogen rådgivninger, hvor at ikke man efterfølgende måske får lavet et testamente, og måske også lige får kigget på at få lavet en fremtidsfuldmagt i forhold til at sikre hinanden mulighed for at disponere på den andens vegne, hvis man ikke selv er i stand til det længere. Så laver vi en handlingsplan, og den er helt konkret i forhold til det rådgivningsværktøj, som vi bruger. I forhold til, hvornår skal pengene bruges, og hvor meget skal der stå på budgetkontoen år for år. Ja, den er gået i selvsving, den her. Det må I undskylde, den er gået lidt i selvsving, den her. Kan du låse den der? Det er der, den begynder at... Det beklager. Jeg tror, den er der nu. Vi kiggede på det lidt tidligere, det her med, at der er nogle optimeringsgevinster ved, at man laver den her rådgivning, hvor vi har alle midlerne med inden her. I det her eksempel var det rent faktisk 18.000 kroner mere at bruge af. Og det er altså 1.500 netto kroner hver eneste måned i 20 år, der giver de her 360.000. Det er en pæn chat i forhold til at have et udbytte af at have fået sin rådgivning. Rådgivningen den er som udgangspunkt gratis. Når vi påviser en optimering, så beregner vi et gebyr på 10% af gevinsten, dog maksimalt 5.000 kroner, 4.995. Vi kan opkræve depotet, fordi at det er rådgivning det her. Der kan vi opkræve det via jeres depot, så pensionsordningen betaler i virkeligheden for det. Det vil sige sådan i hele træskolængder, så koster det 2.500, hvis vi regner i 50% skat. Det gælder jo alene for kunder med pensionsordning gennem pensionsselskabet. Men vi plejer gerne at kunne finde ud af også at give rådgivning til andre. Med det her der vil jeg gerne sige tak for i dag. Vi bliver lykkeligere med alderen, siger de. Livsglæden tager fart midt i livet, og det er ny forskning, der viser det. Og det er sidst i 40'erne, og så frem efter, at man rent faktisk får mere livsglæde, og ikke hænger så meget i en klokkestreng, fordi man skal nå så mange ting. Tusind tak for i dag. Tag endelig fat i os, hvis I ønsker at få noget rådgivning på området. Det skulle glæde mig. Har vi nogle spørgsmål i chatten? Så er det bare farvel. Ha' en rigtig god dag. Hej.